Hos Devoteam arbejder vi med change management med udgangspunkt i den model, som hedder ADKAR-modellen, suppleret med en mere innovativ tilgang. Og derudover har vi erfaring med, at særligt tre temaer er vigtige i forandringsprojekter, og det er digitale kompetencer, digital ledelse og digital kultur. Change management er utrolig vigtigt for Danske Bank, fordi vi jo gerne vil blive ved med at udvikle os til at blive mere og mere kundefokuseret. Projektet omkring Sunday, vores nye boligportal til alle kunder, jamen der valgte vi, fordi det var et helt nyt digitalt produkt, at co-create rigtig meget med rådgiverne, der skulle bruge produktet over for kunderne, og også med kunderne, som jo kan bruge det derhjemme. Så det handlede rigtig meget om co-creation og skabe den bedste løsning sammen. Digitale produkter og produktudvikling i det hele taget under så stor en rivende udvikling, og ting der går så hurtigt, så vi bliver nødt til at retænke, hvordan vi skaber hurtige, men også bæredygtige forandringer i vores virksomhed. I Sunday-projektet har vi fået enormt meget værdi af at arbejde med change management eller have fokus på den adfærdsændring, som det bærer med sig. Det handler om at være ydmyg omkring de forandringer, der kommer, og forstå medarbejdernes verden i forhold til at kunne udvikle sammen, men også at sikre, at de adapter til de digitale løsninger, der kommer. Hos Devoteam vil vi anbefale, at man tænker change management ind helt fra starten af sin forandring. Vi vil også anbefale, at man har en struktureret tilgang. Det er måske den vigtigste beslutning, man træffer overhovedet. Og så bør man sørge for, at den meget vigtige mellemledergruppe, som skal drive forandringen igennem, at de er med ombord og ved, hvad deres opgave er.